Jeg vil nu vise, hvordan man foretager opsætningen af et Nemo 96 multiinstrument fra IMB. Jeg bruger i min gennemgang et Nemo 96 HD-instrument, men opsætningen er den samme for Nemo 96 HD, 96 HD Plus og 96 HD LE. Det man skal vide, inden man går i gang, det er tre ting. 1. Hvordan er instrumentet tilsluttet? Er det en fase eller er det tre faser? Er det møder uden nul, og hvor mange trafoer bruger man? Dernæst skal man vide, hvilket omsætningsforhold der er på strømtrafoerne. Og slutligt, hvis man anvender spændingstrafoer, skal man selvfølgelig også kende omsætningsforholdet på dem. Lad os komme i gang. Når instrumentet er installeret i tavlen, og der er sat forsyningsspænding på, så er vi klar til at gå igennem opsætningen. For at komme ind i menuen, trykker man pil op og pil ned på samme tid. Så spørger instrumentet om et password. Det er som standard 1000. Vi trykker ind og trykker enter. De første tre parametre, vi kan indstille, det er en brugerdefineret visning på instrumentet. Det vil sige, at vi kan vælge for eksempel at få på første linje spændingen for fase 1. Vi kunne også ændre det og sige, at jeg vil hellere se strømmen på fase 1. På linje 2 vil jeg gerne se spændingen for fase 2. Mens jeg på den tredje linje faktisk helst vil se effekten for fase 3. Når vi er klar til at gå videre, så trykker vi enter igen. Nu kommer den egentlige vigtige opsætning. Det vi vælger her, det er hvilken tilslutning vi har på instrumentet. Er det tre faser, er det en fase, med uden nul osv. I vores lille opsætning her, der kører vi kun med en fase. Så jeg bladrer igennem menuen, indtil der står 1N1E, ligesom der i vejledning og databladet står ud for det tilslutningsdiagram, man nu har valgt at benytte. Enter for at komme videre til næste punkt. Denne her parameter, det er til brug for beregning af gennemsnitlig strøm og gennemsnitlig effekt. Man vælger her, hvor lang periode der bruges til at beregne gennemsnittet. I det her tilfælde 5 minutter. Det kunne også være, at vi hellere vil have gennemsnittet beregnet over 8 minutter, eller måske 10 minutter, osv. Vi sætter den tilbage til 5 minutter og trykker videre. Hernæst kommer kontrasten på displayet. Det er let at gøre med, hvilken vinkel man betragter instrumentet fra, hvor højt op det sidder i tavlen. Indstil denne her, så det passer til din installation. Næste parameter, baggrundsbelysning på instrumentet. Det er sådan, at når man ikke bruger instrumentet, så efter ca. 20 sekunder, så fader baggrundsbelysningen lidt ned. Man kan vælge her, enten at have fuld knald på hele tiden, man kan sætte belysningen på 70%, 30%, eller slukke helt for det, når det ikke er i brug. Vi sætter den op igen på 70% som standard. Her kommer vi til strømtrafoerne. Denne her parameter, det er sekundærstrømmen på trafoen. Er det en 5 ampere trafo, eller er det en 1 ampere trafo? Vi har i vores tilfælde en 5 ampere trafo på. Vi trykker videre. Her indstiller vi driftstimetælleren. Skal den gå i gang, lige så snart der er spænding på instrumentet, eller skal den gå i gang, når der er et givet forbrug? Vi sætter den i det her tilfælde til at starte, lige så snart der er spænding på instrumentet. Nu bliver vi spurgt om endnu et password. Det vi taster ind her, det er 2001. Herved kommer vi ind i menuen for opsætning af omsætningsforhold på strømtrafoer og på spændingstrafoer. Det første, det er strømtrafoerne. Hvis man har for eksempel en 200-5 strømtransformer, så er omsætningsforholdet 200 divideret med 5, altså 40. Det taster vi ind her. Og trykker enter. Tilsvarende gør man, hvis man har spændingstransformer på. I det her tilfælde måler vi direkte på 230 volt, så vi lader den stå på 1,00. Trykker enter. Og så har vi sådan set været hele vejen igennem. Instrumentet gemmer opsætningen og genstarter og kommer så ud til normal visning igen. Og vi kan nu se først den brugerdefinerede visning, vi har sat op, og ellers kan vi trykke hen og se spændingerne. Da det er en fase nu, så viser vi den aktuelle spænding, den mindste spænding, der er set, og den højeste spænding, der er set. En af de rigtig smarte features ved Nemo 96 multiinstrumenterne, det er muligheden for at udvide med et kommunikationsmodul. Man kan fx tage et Modbus-modul, eller et LON, eller et MBus-modul, og klikke i, og herved få kommunikation fra instrumentet over til PLC eller SCADA-system.
Hvis man sætter et modul i, så ser menuen lidt anderledes ud, fordi så kommer der punkter for programmering af nodeadresse og bushastighed osv. Hvis du ønsker yderligere information omkring Nemo 96 og de øvrige multiinstrumenter i vores sortiment, så er du altid velkommen til at ringe og skrive.